Hej, i dag skal vi lige se på stålorm, hvis den lige gider at fokusere. Må jeg så holde den lige stille? Det der er en stålorm. Vi har givet den navnet Bruni, eftersom den er brun. I kan måske se lidt bedre, hvis den lige står her. Det der er en stålorm. Ja, det er mig og min lillebror. Vi har selv fundet den under nogle sten. Den er ligesom en slange, kan I godt se. Men den er lidt mindre, og så er den kortere, og så er den lidt tykkere end en normal marksnog. Se, og den har den samme tunge som slanger. Og en normal slange er meget tykkere end den der. Vi har faktisk en hel by. Hvad I vil se, så er den lige herude. I det der gule sandkasse, der er en hel by af stålorm. Ja, men Bruni han er så en af dem. Så har vi en, der hedder Tønny, og så har vi en, der hedder Blå. Tønny hedder Tønny, fordi han er meget tynd. Og Blå han hedder Blå, fordi han er blå på maven. Men på toppen er han grå, så hans kælenavn er Grå. Ja, det er en sej stålorm, ikke? Nu giver jeg lige mig og ser kameraet. Kan det være, at han lige vil filme mig med den? Ja. Det er så Bruni. Nu skal jeg høre noget. Jeg har aldrig set dens mund. Men jeg tror, den har små bitte tænder. Men man må aldrig trække i en stålorm. Fordi lige der kommer der lort ud af, når man trækker i den. Lort er dens forsvar. Synes I ikke bare, den er sej? Den hilser lige på jer. Hej! Og måske kan vi få den som kæledyr. Kun måske. Se her. Den er rigtig god. Den er ikke farlig. Den kan ikke bide. Jeg håber, jer der ser den her video vil give os et like eller en abonnent. Så kan det være, der kommer lidt flere videoer med den. Ja. Hej!